Mit arbejde med bogen Det sensitive hjerte, når alle døre står åbne, er i høj grad udsprunget af, at jeg igennem de seneste mange år har haft en signifikant åndelig åbning. Nogen har foreslået mig, at det kunne være en såkaldt kundalini-rejsning, og det kan muligvis være et udmærket bud, men i min optik er der mange måder, hvorpå sådanne åbninger kan opleves. Og der er også mange måder, man kan beskrive det på. Personligt har jeg gennemlevet nogle meget kraftige energioplevelser i min krop. Jeg har oplevet det, som om jeg lå i et meget hurtigt kørende godstog om natten, hvor energien bølgede og bølgede op i hovedet. Jeg har oplevet det som storme, der pressede mine arme ud i automatiske stillinger og fik hovedet til at dreje fra side til side. Jeg har oplevet, at selv min seng bevægede sig. Jeg har haft lysoplevelser, duftoplevelser og mange mærkelige bevidsthedstilstande. Men på en eller anden måde så føler jeg, at alle de her mange fysiske fænomener og visuelle, sensoriske fænomener, sansemæssige fænomener, måske i virkeligheden kun er sådan en slags festfyrværkeri hen over det, det virkelig drejer sig om. Og det er indsigt, bevidsthed og hjerteåbning. Der er tilsyneladende flere og flere mennesker, der får den slags åbninger med forskellige typer af reaktioner til følge. Og ofte så udløser det nogle langvarige livskriser og meget mørke tilstande med psykisk og fysisk smerte. De er os, der oplever os selv som meget sensitive, har ofte åndelige åbninger og er i en særlig læring. Og vi kan opleve det som, at livet er meget vanskeligt, som om at den ene modgang følger den næste. Som om vi ikke kan fungere som andre. Vi må opgive projekter, vi får modstand. Vi oplever meget psykisk smerte, vi bliver syge, vi oplever tab. Og måske kæmper vi og kæmper vi for at forstå det. Vi føler os måske meget sårbare i sociale rum, i samfundsmæssige rum, med os selv følelsesmæssigt, i kærlighedsforhold. Og det kan føles som om, det har karakter af noget, der aldrig får en ende. Personligt har jeg selv undret mig over, at en meget langvarig, livslagt proces med mange mørke stunder og meget krisestof, der i den sidste ende har bragt indsigt med, og nu endeligt nogle meget signifikante tegn på, at der er en åndelig åbning og nogle flere reelle åndelige oplevelser. Personligt har jeg undret mig over, at det ikke dæmpede den reaktive side af mig. Jeg synes stadigvæk, at jeg har et meget stort ego. For jeg kan være misundelig, og jeg kan være selvhadsk, og jeg kan være frustreret og lave dramaer og rase rundt i psykisk smerte og gå op i alt muligt, der egentlig ikke rigtig har nogen stor betydning. Vi bruger så meget af vores liv på at være i konflikt med andre, være i konflikt med os selv og være i tvivl om alting. Alt det, som synes at gøre livet mindre i stedet for større. Alt det, hvor vi på en måde mister overblikket over, hvor stort og smukt og fantastisk livet også er. Men jeg har faktisk fået et meget mere forsonligt og kærligt forhold til min egen reaktivitet. For alle de her dramatiske følelser og reaktioner, det er jo en rigtig vigtig del af det, vi skal lære. Og det, vi skal lære igennem. Vi skal lære igennem alle følelser, igennem kropslige oplevelser, følelsesmæssige oplevelser, smerte, glæde. Vi skal åbne os. Vi skal åbne os mod os selv. Vi skal åbne os mod hinanden. Og vejen går igennem alle lag. Jeg oplever mere og mere, at jeg arbejder i to niveauer. Der er det, der reagerer, og det, der ser på det, der reagerer. Det i mig, der ser, observerer det, der reagerer med kærlige og ikke dømmende øjne. Det er bevidstheden.
Bevidsthed er i højere og højere grad at blive det, der ser, og i mindre grad at blive det, der reagerer. Men stadigvæk med en kærlighed til det, der reagerer, og en forståelse for dets betydning. Min bog Det Sensitive Hjerte, når alle døre står åbne, berører mange temaer vedrørende sammenhængen mellem spiritualitet og sensitivitet. Der er så meget mere at forstå om sammenhængen imellem sårbare og sensitive liv og store åndelige åbninger. Og jeg bliver mere og mere overbevist om, at de åndelige åbninger kan balanceres igennem selvkærlighed og følelsesmæssig og åndelig bevidsthed. Jo mere sårbare vi er, jo mere sensitive vi er, desto mere vigtigt bliver det at søge følelsesmæssig bevidsthed om indre sorg og traumer og ting, der er opstået i dette liv, men også bevidsthed af åndelig art. Rejsen starter i de følelsesmæssige lag, med healing af traumer og en dyb forståelse af det indre psykiske landskabs reaktioner, og hvorfor vi gør, som vi gør, og hvordan vi selv bidrager til smerte. Næste skridt er det dybe indre arbejde med selvkærlighed, for selvkærlighed udspringer af kærligheden i sig selv. Og med den dybe indre forsoning og accept af alle sårbare aspekter, eller skygger, eller mørke sider, eller sorg, eller vrede, eller sorg, kan vi opnå den blødhed og forståelse for os selv, der åbner for blødhed og forståelse og kærlighed til andre. Jeg vil nu læse et lille kapitel fra min bog, som jeg kalder Vi er lys. Det lys, vi ser i andre, er vores eget lys. Vi spejler vores indre lys i hinanden, og jo mere vi ser vores eget lys, desto mere kan vi åbne for, at andre kan spejle deres indre lys i os. Lys skaber mere lys. Indre kærlighed skaber mere indre kærlighed, og begge dele giver til selve kærligheden. Det er en udbredt opfattelse i mange spirituelle retninger, at vi egentlig består af lys, og at alle de menneskelige konflikter mellem lyst og mørkt, godt og ondt, er en slags illusion. Vi er slet og ret lys, kærlighed og energi. I vores inderste sjælskerne er der stille, og på et højere niveau er vi løftet ud af det menneskelige drama, der kun tjener til, at vi skal lære og udvikle os. Vores rejse som mennesker er rejsen hjem til os selv i vores oprindelige form som lysende væsener, frisat fra lidelse og dualitet. Min personlige erfaring er bestemt også, at der er en større sammenhæng i det menneskelige liv, og at vi bevæger os på en rejse mod større bevidsthed. Jeg er gået igennem svingdøren ind til en oplevelse af stilhed, fred og harmoni, og jeg er ikke i tvivl om, at vi alle er forbundne i noget, der overgår vores fatteevne, og som er gennemstrømmende kærligt. Jeg selv og mange af mine sensitive klienter har mærket, hvordan selv hårdnakkede konflikter og had til andre ændrer sig i lyset af bevidsthed. Vi udvikler os igennem hinanden, og det perspektiv dulmer vrede følelser. Jeg er samtidig en varm fortaler for det, nogen vælger at kalde vores ego. I min verden er egoet det fartøj, vi lige nu befinder os i, og det har sin ret, ellers ville det ikke være der. Vi skal opleve livet gennem kroppen og følelsernes dramatik og favne alle aspekter af det. Og gradvist kan vi igennem bevidsthed og accept frigøre os fra de mere lidelsesfulde aspekter af egoet og komme videre med mere indsigt og et mere åbent hjerte. På sjælens allerinderste domæne er vi kun lys, bundet sammen i et hele, gennemstrømmet af kærlighed. Og det er meget helende at begynde at mærke det sted.
Vi kan besøge det og spejle det i andre, der kan spejle det tilbage på en måde, der samlet set øger mængden af lys i det menneskelige liv. Jeg har mødt mange sårbare og sensitive mennesker, der har en stærk fornemmelse af sjælens finere energier, og som netop er mere sårbare, fordi de åbner sig fra det sted. I det perspektiv får sensitiviteten en helt ny betydning. Til sidst vil jeg dele mit nye fadervor. Jeg har altid haft et inderligt forhold til min barndoms fadervor, og ofte har denne bøn hjulpet mig i mørke stunder, også selvom jeg ikke tror, at Gud har et køn. Men en nat fik jeg et nyt fadervor, der bare strømmede igennem mig, og de ord føler jeg skal deles. Kære Gud, du som er i alt, kærlighed er dit navn. Dit rige er latent i os alle. Tak for, at vi fra tid til anden kan trække himlen ned på jorden. Og skænk os i dag mere af det, vi er taknemmelige for. Og lad os tænde lys i hinandens hjerter. Hjælp os til at møde vores skygger, så vi kan frisætte den kærlighed, de gemmer. Til i kærligheden er riget, magten og æren i al evighed. Amen.